Hej og velkommen til. I dag er det jo den 16. december. Og i dag har jeg min gæst med, som hedder Gizmo. Og det er min anden hund. I dag skal vi se på Vestfyns mandøl. Og det er en øl på kun. Lad os se. Mandøl plejer ikke at være stærk. 1,8. Så det er ikke særlig meget. Vestfyn er blandt andet kendt for Jolly Cola. Men lad os prøve den. Hvad siger du til det, Gizmo? Udebart lugter den meget sød. Men det gør mandlen som regel også. Meget mørk farve. Men meget skum, må jeg sige. Så er det typisk for mandlen. Hvad kan I se? Hvad siger du til den? Hvad? Ja. Nå, skal vi se, om skummen lige kan lægge sig lidt. Nå, lad os smage på sagerne, Gizmo. Den er godt nok meget, meget sød. Jeg er ikke så meget det søde øl, men den her er faktisk ikke for sød. Jeg har nogle gange, når man drikker hvid øl, så lige før man kan smage sukkeret i stedet for øl. Ja, er det ikke rigtig Gizmo? Jo, det er. Ja. Lad os se, hvad den øl består af. Hvis vi kan se det. Bygmalt, glisosesirup, det er nok derfor noget sød, og så humle og farvestof, og karamel selvfølgelig. Ja, men øl på 1,8%, så den kan man drikke masser af. Husk at følge med i morgen, der er det den 17. december.